Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Mimers Klan Fullcraft 3 server. I dag tror jeg, vi skal starte på det her nye baseområde herovre. Og jeg tænker, vi laver lige en gang ind her. Så jeg tager min Me Creep-haløse her, hvis I kan huske recipe til den. En almindelig kiste, når guld det er meget nemt at lave. Og så får vi ham lige til at starte med at lave en tunnel. Så hvis I er her, kan du lige gå i gang med at lave en tunnel den der vej ind. Okay? Godt. Og så vi ikke bruger ham lærer. Så tænker jeg, min anden base, den er lige dernede. Som I kan se, det er cobblestone, der er lige dernede. Jeg gider gå herop hele tiden, fordi så dogner jeg. Så vi sætter lige en waystone her, og så siger vi bare en ny base. Okay, done. Aktiverer den, og så går vi herind, og så går vi lige next, og så tager vi den her, den skal op. Så kører vi lige den helt op, så jeg skal ikke ned på næste side, hver gang jeg vil over til min nye base. Så vi gør sådan her. Ny base, så der tager min base, min bedrock og ny base. Og nu skulle her Me Creep her, han skulle gerne snart være færdig med den her tunnel her. Det er godt, ven, du er dygtig. Godt, mens han lige arbejder, så kan jeg lige vise jer, at jeg har lavet nogle nye ting her. Jeg tror, jeg viste jer den her sidste gang. Så har jeg opgraderet min jetpack til Resonant Jetpack, så det er den øverste tier nu. Og så har jeg lavet den der plade også, der gør, at den har armor value, ligesom en diamant chestplate. Og så har jeg givet den Protection og Soulbound. Det står lige under det gule shift der i midten. Der kan I se, der står Protection 4 og Soulbound. Det vil sige, at hernede i bunden nu, hernede i bunden, der kan I se, at jeg har de her 10 armorplader og ting her, og det er simpelthen fordi, at nu fungerer den på samme måde som, altså nu giver dem lige så meget beskyttelse som en diamond chestplate. Okay? Godt. Det første rum, vi skal lave herover, det er et rum, der genererer strøm. Og vi skal bare lave det lille rum. Men det jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at lave strøm, som er self-contained, altså som ikke kræver, at vi hele tiden er efter det. Jeg skal lige ind og aflevere det herinde. Se, vi skal lige have med dirt og med det der. Hvorfor? Den er fuld, den der. Okay, prøv at vente. Vi giver den lige en af dem her. Sådan. En storage upgrade, og så er der plads til mere. Sådan. Jeg har også været ude i verden og fundet en kat og tæmmet den. Og det lidt sjove, det er, at den her kat her en gang imellem, så hoster den sådan en ball of fur, altså en hårbolle. Nu fik jeg lige en mere. Og de kunne ikke bruge dem til noget, men det du kan gøre, det er, at du kan højreklikke ud i luften med dem, og så får du et random item. Så nu fik jeg en fisk, en pufferfish og en pind. Så det er totalt random, hvad der får. Det er sådan lidt, eller en mini chance cube, hvis man kan sige det sådan. Så lad os prøve at teleportere over til den nye base herover. Sådan. Og så tænker jeg, at vi her ved indgangen, der skal vi lave et lille rum, hvor vi kan have noget strøm. Så lad os lige tage tilbage igen. Og så skal vi lave en diamanthammer. Så vi siger en... jeg kan godt huske opskriften på den. Sådan. Så vi siger lige stik. Sådan. Og så skal vi have diamanter. Dem har vi nogle af der. Sådan. Og så laver vi den her. Så kan vi prøve at enchant den. Så skal vi lige have nogle XP. Sådan. Og nogle lapis. Sådan. Og så lad os se, hvad vi kan få. Silk touch og efficiency. Så mangler vi bare unbreaking. Men dem har jeg heldigvis nogle af inde i mit system her også. Så hvis vi siger book, så tror jeg, det er den her. Ja, unbreaking 3. Jeg har fået lavet en masse af dem. Det er godt nok. Så nu har den simpelthen silk touch og unbreaking og efficiency 4. Det er godt nok. Det er en god arbejdshammer. Så lad os putte den der ind, og så putter vi den derned i stedet for. Og så tager vi lige over til den nye base. Sådan. Så tænker jeg, at vi ind til højre her, der kan vi lave vores første rum. Så vi går lige... jeg kunne godt tænke mig at have væggene 3 brede, så vi går 3 ind. Det er så tykkelsen på væggen, og så vil jeg godt lave rummet 9x9, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, håber jeg. Lad os sætte noget lys, så vi kan se. Og så har vi 1, 2, 3, og så her skal vi så have den 1, 2, 3, og den anden side også. Her er midten, 1, 2, 3, og så skal vi bare den her vej 6. Sådan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådan, så har vi den 9x9 rum. Det er ikke helt højt nok, så jeg laver det lige lidt højere også, og så fikser jeg lige sådan noget som det her, og gør rummet klar til, at vi kan sætte nogle ting herind. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Så har jeg fået rummet gjort lidt mere klar her. Jeg er lige her, hvor vi var før. Jeg stiller den kast op her, så jeg ikke hele tiden skal løbe tilbage for at smide ting i den. Det kan også være, at jeg lige skal samle et eller andet op. Jeg har forøvrigt lavet en sådan en wireless crafting grid her, som jeg har forbundet til mit crafting haløjser dernede, Refined Storage. Jeg kan rent faktisk nå det heropfra, så jeg har adgang til mit inventory. Så i stedet for den gule bag, jeg havde før min backup holding, så har jeg lavet de her, satchels her, Resonant Satchels. Det er de største af dem. De er sådan rimelig store her. Jeg tror, den går omkring hertil, når den Resonant Satchel, og så har jeg puttet en chant på, der hedder Holding. I ser, den har Holding 4, der jeg puttet på dem alle sammen. Og det gør, at der er 4 rækker mere i den, så jeg har masser af plads. Den her er så ikke helt så stor, men her har jeg mine tools i, og grunden til, at jeg ikke har lavet den lige så stor, det er fordi, så kan jeg genkende dem. Udover den hedder tools, men så er den også en anden farve. Så når jeg kigger i mit inventory, så kan I se, at den her den er mere pink, og de er mere lilla, hvis man kan sige det sådan. Så jeg så har lige fået den her. Se, jeg fik den her Gold Loyalty Metal for at have spillet 40 timer herinde. Det er helt vildt. Så hvis vi lige prøver at gå ind, så kan vi tage den der Silver Loyalty, og så tage den der Gold på. Så har vi den her på kroppen der. Det er rigtig fedt. Godt. Det første, jeg gerne vil lave her, det er, at jeg vil gerne have, at der er vand herinde. Så vi tager lige en Aqua Accumulator, så putter vi den derned. Vi skal nemlig bruge nogle maskiner, der skal bruge vand. Og så har jeg lavet sådan en sink her. Og en sink, den er nem at lave. Der skal du bruge noget terracotta, som du bare kan koge noget ler, noget vand og noget jern, så den er ikke svær at lave. Men den kan du simpelthen tage vand fra uendeligt. Den fungerer ligesom en uendelig vandkilde. Sådan der. Så begynder den her Aqua Accumulator, den står simpelthen og samler vand, fordi det er jo en evig vandkilde her i midten. Så skal vi bruge nogle pipes, fluid conduits. Dem sætter vi her. 1, 2, 3. Jeg tror bare, vi gør sådan her. Åh, det her det er så fjollet. At man skal starte udefra og ind mod midten, på grund af, at den tager vand. Så nu hælder den vand op i dem, sådan der. Og hvis jeg sætter et nyt herover, så vil den ikke forbinde dertil. Fordi den der er der vand i, og den her er der ikke noget i, så forbinder de ikke. Det er simpelthen så fjollet. Der er en vej rundt om det, men jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Så. Men det var de der fluid pipes, vi skal bruge for nu. Så skal vi lige over lave nogle maskiner, vi skal bruge herinde nemlig. Og der... Tak, kat. Hvad fik vi den her gang? En fisk. Ved du hvad, den må du få. Værsgo. Kan I huske den her maskine her, hvor vi kan lave de her... Vi skal lave de der Garden Cloches. Det fik vi aldrig gjort, og så vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Så der skal vi bruge Treated Wood. Der har vi den. Tak, så fik jeg fisken tilbage. Det har vi jo herude ved den her, hvor vi så kan tage vores vandspand, og så kan vi bare tage Creosote Oil herfra. Og så tager vi det her ind i. Og så sammen med noget wood, så tager vi lige, vi skal lige lave noget wood her, sådan, ind med dig og fisk og det der, sådan, og så tager vi den her rundt om, og den der, og så får vi det her treated wood, det skal vi bruge. Så skal vi bruge, hvad skal vi ellers bruge her, glas, copper wire og redstone. Okay, og det er jo til den her garden cloche her, jeg mener, der skal vi bruge det her. Og nu skal vi lave de der vacuum tubes. Så der skal vi bruge copper. Så skal vi bruge copper wire, det har jeg noget af. Og den måde, du laver det på, det er, at du tager noget kobber, så tager du en hammer, og så hamrer du det, indtil du har så meget, du nu skal bruge. Nu skal vi bruge nogle af dem her, så laver vi lige en ekstra. Så tager vi den her derind i, og så tager vi en shear, som jeg ikke kan stave til, sådan en der. Og så kan du klippe den der, og så får du en copper wire ud af sådan en plade der. Så vi skal nemlig bruge begge de her ting. Så skal vi også bruge glas. Så skal vi bruge noget af det der. Og hvad var det mere, vi skulle bruge? Copper wire og redstone. Godt. Så vi skal også lige have noget redstone herinde. Der har jeg også masser af. Okay. Så putter vi copper wire herind. Glas og redstone. Og så kan vi få nogle af de her vacuum tubes her. 33 af dem faktisk på grund af vores copper wire. Så vores garden cloche, den skal også bruge de her Iron Mechanical Component, som er iron plates og copper, og dem skal vi ikke lave ind i den der maskine, så der kan vi godt putte det her ind i igen. Okay, vi putter bare de her ting i. Så der skal vi bruge de her iron plates, der, og dem laver vi simpelthen ved, at du kan hamre de her med den her hammer. Det så også ud som om, at man kunne lave dem ved, at bare 3 jern ved siden af hinanden. Det var måske nemmere. Så lad os lave nogle af dem. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Vi laver 24. Sådan. Så har vi dem her nu. havde vi ikke? Dem har vi ikke fået lavet endnu. Hvor mange kan vi lave dem? 6, okay. Og vi skal bruge 7, så vi skal bruge en mere af dem her. Nogle af de her plader her. Så vi laver lige nogle flere af dem. Jeg vil nemlig lave 7 af de der Garden Cloches. Sådan. Og så er det de der tubes, det der treated wood og sådan noget almindeligt glas. Og så kan vi lave de her Garden Cloches. 7 stykker vil jeg nemlig gerne lave. Sådan. Så går vi herover til vores nye base. Og så stiller vi dem her ind. Og de skal nemlig bruge vand. Det var derfor jeg startede med at lave vand her. Så dem stiller vi her. Bum. Og så, så begynder de at modtage vand herinde i. Fordi de er nu forbundet til de her fluid conduits her. Så nu har de vand, og så kan de sådan set gå i gang med at lave, hvad de skal lave. De skal også have strøm, så det skal vi også have over. Okay, så skal vi lige tilbage til min base. Så skal vi hen. Tak, hvad fik vi den her gang? En string. Det var da vældigt med dig. Du giver mig så mange gode ting. Hver gang jeg kommer forbi her, så får jeg en ny ting af ham. Det er rigtig sødt. Okay, derinde med den der, den skal vi ikke bruge. Vi skal bruge nogle kartofler. Og der har vi nogle herinde. Jeg kan bare lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skal vi bruge. Nej, det var ikke sådan, vi skulle gøre. Sådan. Kan vi putte dem der derind? Det kunne vi ikke. Vi skal bare bruge 7 af dem. Så skal vi bruge dirt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan. Og så skal vi bruge strøm på en eller anden måde. Og nu kunne jeg har lavet det her strømsetup, så det bruger jeg bare. Men hvis du nu ikke har strømsetup, så kan du bare starte med at lave en generator af en eller anden art. Men vi har strøm, vi kan bruge for de her flux points, vi lavede sidste gang. Så lad os prøve at gå over og sætte det op i den nye base. I dem her skal vi putte en jord og en kartoffel ind i, og så vil den begynde at vokse. Så det gør vi lige dem alle sammen, jord og kartoffel. Du kan sådan set vokse stort set alting i dem her, men nu skal vi lige bruge kartofler i den her situation. Sådan. Så skal de have strøm, og det kan du give dem. Jeg tror du kan give dem det her, men jeg vil hellere give det oppe i toppen. Så vi tager, vi skal bruge nogle power cables, det har jeg her i min lomme. Sådan, så går vi herop, og så ser vi lige, vi skal forbinde strøm til dem her. Sådan, og den sidste. Og så kan vi sætte den der på her i midten. Bup. Og så skal vi lige højreklik på den der, og så nu burde de her få strøm. Altså nu får de strøm herover. Og så begynder de simpelthen at vokse nu. Burde de? Ja, det gør de også. Aha, jeg blev helt nervøs. Så nu kan de se, nu begynder de at vokse, alle de her kartofler, der er herinde. Og det går sådan set rimelig hurtigt. I kan se, at den har allerede vokset 2 kartofler. Det har de fleste af dem sikkert, ja. Så det er meget hurtigere end et andet setup, du kan lave. Så nu har vi masse produktion af kartofler. Og det er rigtig fedt. Det er nemlig det, vi skal bruge. Alle de her kartofler skal vi tage ud. Så lad os prøve at se. Har jeg en drawer i min lomme? Der har jeg ikke. Så lad os gå tilbage til min base og hente ind. Tak. En fisk mere. Jeg ved ikke, hvor han får alle de fisk fra. Han hoster dem åbenbart op. Okay. Så lad os, vi skal have en drawer, vi skal nok bruge nogle stykker af dem faktisk. Sådan en der. Hvad skal vi ellers bruge? Vi skal bruge en crafter. Lad os prøve at bygge en, vi laver bare sådan en crafter tier 1 her. Den er nemmere og hurtigere at lave. Sådan, bup. Og så skal vi bruge sådan en Philosopher's Stone. Kan I huske ham her, Phil? Så der mangler vi lige at lave en diamantblok. Det kan vi godt, fordi vi har masser af diamanter. Okay. Og hvad skal vi ellers have? Vi kan tage en emerald med, så vi kan sætte de her kasser op. Og vi kan tage en diamant med. Sådan en her. Bare så vi kan sætte de her ting op. Okay. Så skal vi ud i verden og finde en villager. Vi skal finde en villager. Vi kan ikke sove. Okay, det er kun om natten, vi kan sove. Sov nok. Den her nye jetpack, jeg har lavet, den er også meget hurtig, og det er virkelig fedt. Så jeg skal lige op og finde en villager. Jeg mener, der er en village heroppe. Jeg skal lige kigge, om jeg har et af de her mob imprisonment tool her. Det har jeg ikke. Det skal vi lige hjem og lave så. Okay. Mob imprisonment tool. Det er det, de hedder Safari-net i gamle dage. Okay, så laver vi lige. Hvor mange af dem kan vi lave? Vi kan lave. Så er vi ikke. Okay, nu har vi ikke flere ghast her. Jeg har en ghast i min lomme, så jeg kan lave flere af dem. Så det gør ikke noget. Som I kan se, så er den her jetpack her, den er meget hurtigere. Og jeg mener, at der heroppe nordpå skulle ligge en village, hvis jeg ikke husker helt forkert. Den skulle komme her omkring et eller andet sted. Derovre måske. Jeg synes, jeg har været heroppe nogle gange, og den er ikke så langt væk. Det kan være, jeg flyver forkert. Lad os lige tjekke mappet. J. Det kan være, jeg fløj den helt forkerte vej. Den ligger faktisk dernede. Okay, jeg fløj den helt forkerte vej. Det er jo ikke, ikke uvandt mig at bare flyve den forkerte retning. Så jeg flyver lige indtil jeg finder en village. Jeg kan ikke huske, om der er noget nede i den her. Og vi kan lige tjekke den her nu, vi er her. Vi slår hover mode til og tager den her i hånden i stedet for. Og så se, hvad der er i den her... om der er et pet, vi ikke har i forvejen. Sådan. Ups. Og kom så. Sådan der. Og lad os se, hvad vi får. Vi fik en blaze pet. Det havde vi allerede. Okay, jeg finder en village. Release the horde. Okay. Der var en... sådan en ting med, hvad hedder de, squids i. Så lad os lige... Jeg tror, der er kun én vandsource deroppe. Er der ikke? Eller er der flere? Der er åbenbart flere. Så er der squids over det hele. Her kan vi få nogle inksacks, hvis ikke vi har nogen i forvejen. Det er fedt. Nu har jeg godt nok nogen, men flere inksacks er altid godt. Okay, onwards. Hej, lemmer. Jeg fløj rundt et stykke tid, et kvarter 20 minutter lidt efter en village. Jeg kunne ikke finde en, så jeg fløj ned til den, jeg havde på mit map allerede. Så nu skal vi finde en farmer villager. Og det skal være en farmer. Hvad er du? Du er en shepherd, og du er en fisherman, der står oppe i toppen. Jeg kigger bare. I kan pause videoen, hvis I lige vil se. Dem her, de går og farmer. Så ikke, men du er en farmer. Du er en fletcher. Hvad er du? Han er en farmer, og han vil have 16 potatoes for en emerald. Joink, du flytter ind sammen med mig. Okay? Så tager vi hjem til min egen base igen. Sådan, nu samlede vi sikkert en masse skrammel op der. Ja, vi samlede den der op. Okay, jeg skal lige putte... Nej! Nej! Hallo! Du skal ikke... Han løb ud for at farme. Okay, fair nok. Det var effektivt, må man sige, han er. Det var ikke det, jeg ville gøre. Jeg ville putte de andre to herinde i. Sådan. Godt, lad os prøve at tage over til den nye base herovre. Sådan. Fordi nu skal vi nemlig have alle de her kartofler. Det skal vi have ham her, vores villager her. Det skal vi have til at trade. Så vi skal lige... Først så tager vi dem ud. Så hvis nu ser vi putter dem over i... hvor skal vi putte dem? Vi putter dem bare over i her. Sådan. Så skal vi have... Nej, ikke den. Kom ud. Det går ikke så godt for mit hold. Jeg kløder lidt med tingene her. Okay, vi skal have nogle af disse. Okay, og så sætter vi dem her. Er det rigtigt? Det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg kan tage dem ud i den her højde, eller om det er den anden højde. De er lidt bøvlede at tage ud. Insert. Og jeg tror nok, de skal ind fra toppen af, hvis jeg husker korrekt. Sådan. Så vi siger lige, den der skal vi... Hallo? Den der. Disable. Sådan. Og den her, den skal insert. Og den der, den er extract. Se, den tager ikke ud derfra. Jeg mener, at den skal ud herop. Så hvis vi sætter en derpå, og så vi fjerner den der, og så vi prøver at sige, den her skal extract, always active, så kommer de ind i der. Okay, så det skal være oppe i den der, i den højde deroppe. Det er lidt irriterende, men sådan er det. De her garden cloches her, de er ikke... de er gode, men de kan godt være lidt irriterende. Så vi sætter lige alle dem her til extract. Det gør jeg lige bagefter. Nu skal vi nemlig over i vores base, og så skal vi lave sådan en villager dims her, som ham der, han skal puttes ind i. Den her, kan I huske den her, vi lavede sidste gang, eller forrige gang? Lad os se, vi mangler selvfølgelig tin gear. Det kan vi hurtigt lave, sådan. Og hvad mangler vi nu? Åh, jeg mangler at lave den der i midten. Fair nok. Og så tror jeg, vi mangler et gold gear, sådan. Og så kan vi... Jeg behøver egentlig ikke have taget herover, fordi jeg har jo den der maskine der, der gør, at jeg kan gøre det her på afstand. Sådan. Så sætter vi ham herind. Han skal også have strøm. Okay, så han skal nemlig have alle de her. Så vi sætter ham her. Jeg tror vi flytter det her over i den her. Det gør jeg senere. Så kan jeg flytte de der to. Det gør ikke noget. Nu skal vi have de her ud herindefra. Sådan. Så siger vi extract fra den her. Og så siger vi insert i den her. Så kommer kartoflerne ind i den her. Så putter vi vores gut her ind i, og så siger vi, at vi vil have, at når vi giver ham 16 potatoes, så skal han give os en emerald. Det kan I også godt huske, vi gjorde. Okay, så skal vi lige give ham strøm. Dem har jeg der i min lomme. Okay, og vi tager bare strømmen herfra, så vi tager lige den der væk, og så tager vi det her over til. Og så burde han begynde, og se, nu står han der, så opgraderer vi ham med speed upgrades, og så begynder han simpelthen at generere en hel masse af de her emeralds for os. Okay, så fik jeg lige lavet de her speed upgrades, sådan, og det gør, at han trader meget oftere. Så nu får vi allerede en masse emeralds. Det er rigtig godt. De der emeralds der, dem skal vi så tage ud og putte over i den her crafter her. Så lad os lige, vi tager lige noget mere strøm her. Bup, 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 sådan. Og vi skal bare lige have noget lys op her. Det er ikke så kønt, men jeg tror ikke, det er et rum, vi skal ind i nogensinde igen, når vi er færdige her. Inde i den her skal vi bruge vores Philosopher's Stone, og jeg kan aldrig huske, hvordan vi gør det her. Vi skal lave en recipe, og det vil jeg lige prøve at finde ud af, hvordan jeg gør, fordi jeg kan ikke huske det. Men det vi gør, det er, at vi laver en ny recipe her. New recipe. Keep one inventory in inventory slots, tror jeg, der skal stå på. Så putter vi den her heroppe i, og den der deroppe i. Og så siger vi apply. Okay? Og så remember current item in the internal. Jeg skal have den til at gøre det. Hvor den putter de der diamanter, den genererer, dem skal den putte den herned. Og jeg kan ikke huske. Se, nu laver den dem der, men den beholder dem herinde. Apply. Lad os se, hvis vi nu giver ham en mere. Fordi jeg kan aldrig huske det her. Okay, nu ryger de derned. Aha, fedt. Okay, så de emeralds, ham her, han skaber på baggrund af de her, de vil ryge herover i. Se, vi har 8 herinde, vi kan prøve at tage dem ud. Og så se, når han får lavet nogle flere. Det gør han nu. Den der emerald der, den skal gerne ryge. Den skal vi have til at ryge derover i. Så det gør vi sådan her. Og så siger vi extract. Og insert. Sådan. Den skulle gerne ryge herind. Nu tog den der ud i stedet for. Det var dumt. Det skal den ikke gøre. Prøv at vente, vi skal have den ud. Den tog simpelthen den her villager ud herovre fra. Det gjorde den igen. Vi skal have den til at sige... Hvad hedder den der villager output derop? Kan jeg ikke vælge den? Trade output. Jeg skal have den til at tage den her ud i stedet for. Det vil jeg lige finde ud af, hvordan jeg gør. Så når jeg tager den der ind i, så tager den bare... så tager den ham ud igen. Det skal du ikke gøre. Dumme ting. Okay, så tror jeg, jeg fandt ud af det. Det her, det er trade-output, det er herfra. Det er der, den skal tage fra, og der er bare tænde dem alle sammen igen. Men den her, det er Villager Mob Imprisonment Tool. Det er den her over. Og der har sagt, den må den ikke tage ud. Så hvis vi siger til ham, at han skal trade dem der for kartofler, så burde den ryge herover, og så ryger den herned. Så nu har vi allerede fået nogle flere diamanter. Det er nemlig rigtig fedt. Nu skal vi så lave den maskine, som... Lad os se, vi går lige hjem. Vi skal lave den maskine. Den der Numismatic. Tak, kat. Hvad fik vi den her gang? Endnu en fisk. Det var sødt af dig. Så vi siger en Numi. Den her. Vi skal lave den her. Ups, som vi lavede sidste gang. Den vil jeg lige lave. Og så skal vi lave den her upgrade, der er heroppe. Den her. Og så skal vi lave 2 af de her Auxiliary Transmission Coils. Og den der Lapidation Calibration. Og for at alt det fungerer, så skal jeg også lave de her kits. Kan I huske det? Bare kit. Vi skal lave en af de her... et indvare-kit. Der mangler vi selvfølgelig den der dims i midten. Sådan. Og jeg har jo nu fået lavet sådan, så jeg kan få Signalium også. Så det er rigtig fedt. Vi skal bruge et Silver Gear. Sådan. Så vi kan lave den her. Og sidst så skal vi bruge Signalium. Der skal vi et Electrum Gear. Sådan der. Og så skal vi så lave de der andre, de her upgrades. Dem laver jeg lige, fordi det er bare crafting. Så det springer jeg lige over for jer. Så har jeg fået de der maskiner lavet, så vi sætter lige den her op her. Så skal vi have en af disse. Den putter vi herind. Bup. Sådan. Og så siger vi extract herfra, og så får vi... Og vi ser insert på den her. Insert, så burde vi få diamanterne herinde i efterhånden, som de bliver lavet. Og dem kan vi så tage herfra, og så putte ind i den her numismatic maskine her. Den, der skal lave strøm, den har jeg nemlig fået craftet. Han er der. Så kan vi sætte ham, herop. Sådan. Og jeg har en... sådan en her. Fordi så vil jeg lige vende ham om. Det kan være faktisk, vi kan sætte ham derover. Lad os prøve at sætte ham derover i stedet for. Fordi så kan, så kan han give sig selv strøm. Sådan der. Okay. Og så skal vi have disse. Bup, bup. Og så skal vi bruge dem her. Så siger vi insert. Og hernede siger vi extract. Sådan. Den tror jeg ikke, den tager noget ud endnu. Det gør den heller ikke. Den her, den skal lige opgraderes først. Der har jeg lavet de her kits. Vi smider det første kit på, det næste, og det sidste. Sådan. Nu har han 3 augmentation slots, så putter vi den her herinde i. Når han får den, så begynder han at acceptere diamanter. Og så tager vi dem her, det gør, at han genererer mere RF. Så nu genererer han 700 RF per tick, og det gør han på baggrund af de diamanter, som vi vokser herover. Så nu kan vi sådan set tage den der væk. Så er det hele self-sustained nu, altså det hele, det bliver holdt i det her rum. Der er ikke noget strøm, der kommer ind udefra. Så i de her garden cloches her, der vokser vi kartofler, som vi putter i den her kasse her. Og den her kasse, den skal vi opgradere. Så jeg har lavet nogle af de her upgrades her. Sådan. Så vi siger lige i ham her. Boop. Der siger vi, at vi skal have en void upgrade, hvis der kommer for mange. Og så kan vi fylde den ud med det her. De her, de koster kun emeralds, så dem autoproducerer vi jo nu. Så nu kan der være 1 million milliard kartofler i den der kasse der. Kartoflen, de ryger derind i fra de her garden cloches, som kører på det strøm, vi genererer nu. Så ryger de herfra over i ham her, som laver kartofler om til emeralds, og vi har speed upgradet den, så det går hurtigt. Derfra ryger de over i den her crafter her, som med en Philosopher's Stone laver emeralds om til diamanter. Vi kan lige putte... dem der er derinde i, og så ryger emeralderne laver den om til diamanter. Diamanterne ryger over i den her, som vi også skal opgradere. Så vi putter lige dem der i, og en void upgrade. Så skal jeg faktisk lige bruge min nøgle. Sådan. Og så skal vi lige slå den her fra et øjeblik. Vi siger lige never active. Og så skal vi låse dem her, fordi når der så ryger noget ud, så skal vi sørge for, at, at der ikke kan ryge andet ind i, sådan der, og så låser den. Fordi når vi så tager dem alle sammen ud, så ved den stadigvæk, at der kun må komme diamanter ind i den der nu. Så nu kan jeg putte mine diamanter ind i der, og de vil så blive puttet heroppe i, når vi låser den her op igen. 15, 11, godt. Og den her, den genererer 700 RF per tick, som den pumper ud og sender over til det her system igen. Så nu det her, det er et lukket system, som ved hjælp af kartofler genererer en voldsom masse strøm. Og her kan vi så sætte... nogle store batterier op og sådan noget. Lige nu skal jeg ikke bruge det her. Jeg har faktisk lavet det her før, men jeg vil lave det sammen med jer, så I kunne se, at det er ikke kompliceret at lave et selvforsynende system, hvor vi kan generere en frygtelig masse strøm meget, meget hurtigt. Så om vi lige prøver at lave et batteri, så kan vi prøve at sætte det op sammen. Så hvis vi lige går over i basen. Lad os prøve at lave sådan en cell. Dem har jeg ikke lavet endnu. De her energy cells her. Vi kan lave sådan en her ud af bly. Den holder nok ikke ret længe, så lad os lige lave en af dem her. Sådan. Jeg ved ikke engang, hvor meget der kan være i den. Altså, hvor meget strøm den kan holde. Så lad os prøve at se. Jeg siger, at den kan holde 2 millioner RF. Okay? Kan vi opgradere den til den næste, faktisk? Hvad hedder den næste? Cell. Den næste, den hedder Basic. Nå, så skal vi opgradere dem med de der kits, sikkert. Okay, jeg laver de der kits. Nu har jeg lavet en af de her energy cells her, og der kan være 2 millioner RF derinde. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis vi putter den der på. Så kan der være 8 millioner. Så kan vi tage den næste på, og den sidste, og nu kan der være 32 millioner RF. Så hvis vi tager den, samle op, og så går vi over til den nye base. Og så prøv at sætte den her ind og se, hvor meget strøm den her fætter her, han genererer. Hvis vi sætter den her ved siden af, så modtager han nu pænt meget strøm, pænt meget hurtigt. Lad os se, hvad genererer han. Han genererer... han putter 700 RF ud, og det er fordi, det er max på den her maskine, som den er konfigureret lige nu. Men det er 700 RF per tick, som du ikke skal gøre noget for at lave. Når du først har sat det her op, så står den her bare og pumper strøm ud. En anden ting, jeg lige vil vise jer, som I måske har lagt mærke til, det er, at min jetpack, den er hele tiden fuld. Jeg har hele tiden fuld fuel power deroppe i toppen. Og det er fordi, det bliver ladet op konstant alle steder fra. Og det vil vise jer, det er følgende, hvis vi lige, jeg laver lige et sidste kit, fordi jeg vil vise jer, hvordan det lader sig gøre. Så vi laver lige sådan en der, og så tager vi det der kit, og så tager vi den der, fordi jeg havde den anden cell. Den blev nemlig ladet op, før jeg nåede at vise det. Så hvis vi sætter den her på gulvet, og vi opgraderer den, sådan, og så kan jeg samle den op nu. Så nu har jeg den i mit inventory, og den holder 2 millioner ud af 8 millioner RF. Okay? Grunden til det hele det bliver lavet automatisk, det er fordi det her Flux Controller her, hvis du slår den her ned, der hedder Transmitter Mode til On, så prøv at lægge mærke til, hvad der sker herinde nu. Den lader simpelthen alting op, jeg har i mit inventory, ligegyldigt hvor i verden jeg er henne. Så hvis jeg teleporterer langt væk over til JazzBase for eksempel herover, så vil den stadigvæk lade op. Og det er selvom jeg er tusindvis blokke væk nu. Og det er en del af det her Flux Network. Det er simpelthen genialt, og det var det der skete før, da jeg lavede den her cell her. Så blev den ladet op i mit inventory lynhurtigt. Se den her, den pumper max strøm ud nu, 5120, direkte ind i det her batteri her, uden jeg er forbundet til det. Så det var det der skete lige før. Jeg vil bare lige vise jer det. Men det var det her kartoffel power, jeg ville vise jer. Så kan I, se, om I vil lave det selv. Jeg har fundet en boble her, der hedder Eerie Mask, hvilket får mig til at se sådan her ud. Men det var det for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Så kan I selv gå i gang med at lave jeres potato power, hvis I skal bruge en masse strøm, og I ikke gider vedligeholde det. Plus, en ekstra bonus, det er, at den her, når den her den er fyldt op, hvilket den er snart, så vil den der begynde at fylde op. Og i løbet af ikke ret lang tid, vi kan prøve at se den anden, jeg lavede i går. Tak, kat. Hvad fik vi den her gang? Vi fik en... Jeg kan ikke se, hvad vi fik. En fjerde. Fantastisk. Jeg lavede den her nede i går nemlig. Og det er nøjagtigt det samme, men den er bare ikke så pænt sat op, fordi jeg rådede med, at jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle gøre det. Men den her, den har kørt i omkring 6 timer, og jeg har nu næsten 3.000 diamanter, og den her, den gør nøjagtigt det samme. Men nøjagtigt det samme maskiner. Så i stedet for at jeg bare lige viste jer, at jeg havde lavet den, så vil jeg prøve at lave den sammen med jer, så I selv kan lave den i jeres base, hvis I har behov for power. Det kræver nogle items, nogle ting, så det er ikke noget, man starter med at gøre, men når I kommer hertil, så er der i hvert fald en måde at lave en hel masse power på lynhurtigt, og hvor I ikke skal røre løften finger, I får masser af emeralds og diamonds, og det hele er bare fedt. Jeg vil smutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv og din hund, og så ses vi næste gang. Hej hej.